Sig mig, er dig og Lærke blevet kærester igen? Kærester? Vi er sgu ikke kærester. Nå, hvad fanden skal jeg så kalde det? Den, jeg knaller mest med. Sig mig, hvad er det her for noget? Nej, så lad den nu ligge. Sidder du så og laver den her på vej til arbejde? Ja, jeg har fået nogle lange hår i næsen. Jeg har fået nogle lange hår mellem ballerne. Måske skulle du sige noget om det i talen. Jeg sagde, at I skulle lade den ligge. Og for helvede.